det er valgkampen. Hvad er der noget nyt, eller er det de gode gamle konservative dyder, som du... Jamen altså, mit motto, valgkampsmotto, det er Carter passer på Danmark. Jeg synes, vi har et smukt land, et unikt land. Der findes kun ét Danmark i verden. Det skal vi passe på og værne om. Det er det land, jeg holder af allermest. Jeg er ikke født her, men jeg føler, at det er mit fædreland efterhånden. Det er også mine børns fædreland, og vi skal passe på det. Folk, der kommer ud fra, er velkommen, så længe de vil Danmark. Men hvis man kommer hertil og har lyst til at underminere vores samfund og vores demokrati, så skal vi sige farvel og tak. Men du er muslim, ikke? Jo. Er du ikke den eneste muslim på højrefløjen? Nej, det er... Altså, jeg tror mange af muslimer, når det kommer til stykket, så er de faktisk til højre for mænd. Nej, jeg snakker om herinde i Folketinget. Om der er andre muslimer på højrefløjen? Blandt de 179, tænker jeg. Jamen, ikke på borgen, men det er der ude i samfundet. Nå ja. Så siger du, det du var ved at sige, det var, at der er mange, du mener, der er på højrefløjen, eller hvad, er muslimer? Nej, men jeg siger, altså, hvis du ser på de erhvervsdrivende med muslimsk baggrund, så bør de faktisk være til højre for mængden. De vil gerne også have skatterne ned. De vil gerne have lov og orden. Familieværdier, det er også noget, der optager dem. Men det er ligesom, det er ikke velset, hvis man har en muslimsk indvandrerbaggrund og være til højre for mængden. Men hvis man ser bort fra farven, hudfarven og religionen, så vil jeg mene mange med indvandrerbaggrund, når det kommer til stykke, befinder sig til højre for mængden. Jeg tænker jo mere med den konservative vælgerskare, ikke? At I har en homoseksuel formand, og altså, på den måde er I jo ret, i virkeligheden ret. Ja, ved du hvad, vi har Folketingets mest mangfoldige folketingsgruppe. En folketingsgruppe, der er så mangfoldig og regnbuefarvet, at Enhedslisten vil give deres højre arm for at have sådan en gruppe. De består kun af hvide mænd og kvinder. Vi har vores formand, han er homoseksuel fra Viborg og kæreste med en sort. Du har meget med muslimsk baggrund. Vi har en kristen, som gerne vil være jød. Vi er faktisk meget mangfoldige, så der er en masse fordomme om det at være konservativ. Man forbinder det med noget gammeldags, men jeg tror, vi er de mest moderne og mangfoldige og regnbuefarvede gruppe i Folketinget. Det har været i 2 år her til april. Jamen det er sådan lidt, det er et udbud, der kommer ud i offentligheden, og så er man inde til samtale herinde, og hvor alt bliver bundet og optaget, og så bliver man jo, skal man selvfølgelig igennem godkendelse ved PET for at være sikker på, at man ikke har noget kriminel baggrund, da det jo er et parlament, man kommer ind på. Og så er man nede og blive testet i 4 timer hos Gunn-Britt Zeller. Ja. Hos hvad? Gunn-Britt Zeller, ja. For om den rent faglige dygtighed var i orden. Og det var det, og så blev salongen min. Hvad har du lavet inden? Jeg har været selvstændig frisør i Jylland i 18 år. Og så har jeg arbejdet som noget tekniker og lavet nogle forskellige stylistarbejde og underviser. Og ja, så det er det, jeg har lavet. Hvordan er det så at være herinde? Altså, det er jo en sjov arbejdsplads, tænker man. Ja, det er en rigtig sjov arbejdsplads. Det er en arbejdsplads, hvor det går hurtigt, og hvor man kan møde ind om morgenen og tænke, jamen, det bliver en dejlig stille dag, og lige pludselig så gør det slet ikke så. Jamen jo for eksempel pludselig så kaster man et forslag ud, og så er der nogen, der skal på tv, eller der sker et eller andet ude i verden, der gør, at de skal lige på fjernsynet. Og ellers så er det jo en helt almindelig salon, hvor fordi herinde, der har de bare nogle lange arbejdsdage. Og mange kommer jo fra hele Danmark af. Og det her med, at så kan de få det gjort ind imellem klippet, eller farvet, eller lige forrettet øjenbryn, eller taget hårene i næsen, eller hvad det nu skal være, lige for at de står lidt skarpere og kan spare noget tid ind imellem. Lars Aslan fra Socialdemokratiet. Ja. Hvordan er du endt her på Christiansborg?
Jamen, jeg har været i politik i mange år, og jeg startede i Københavns borgermesterskab allerede, da Ribjerg var borgmester i 2005. Og så kom jeg i Folketinget, da Helle Thorning trak sig her for 3 år siden. Og derfor så forlod jeg jobbet på Rådhuset, fordi vi må ikke have dobbeltmandater. Og så har jeg siddet her lige siden. Men siden du var ung, du har været ungdomsformand, læste jeg. Ja, altså jeg har været aktiv sådan altså ungdomspolitik og skolepolitik i rigtig, rigtig mange år, men sådan, hvor jeg kunne bestemme noget rigtigt, kan man sige, det har jeg været siden 2005, da jeg blev valgt til borgermesterskab, hvor jeg har været i 27 år gange. Jeg interviewer også frisøren heroppe, og hun, din karakteristiske sixpence-hat der, hvad er historien? Jeg har egentlig altid gået med hue. Jeg har været skilærer for lang tid siden. Og så efter jeg begyndte at tage på håret, så har jeg egentlig tænkt, om nu kan jeg ikke sætte håret så smart mere, så kan jeg købe nogle forskellige kasketter. Det er ikke fordi, jeg går med den altid, men jeg har lagt mærke til, at folk kan tit huske det. Og det er meget godt at have et brand i et politik. Et brand i politik? Mm. Altså, der kommer en vis alder, så begynder det især hos mænd at komme både lidt ud af ørerne og ud af næsen. Så. Men du siger, det er tit til tv, altså hvis de skal på tv, så kommer de ned og får sat håret i virkeligheden, ikke? Ja, eller lige få lagt en let make-up, eller lige gjort sig klar. Men størstedelen af det er simpelthen helt almindeligt frisørarbejde. Blive klippet, fået rettet kanter og ret til at skæg, eller ja, ganske almindeligt blive klippet og farvet og farvet øjenvip og øjenbryn, som man gør på en helt almindelig salon. Det er det største delen af det, der bliver gjort i dag. Og så er der selvfølgelig en masse andre sjove opgaver, som man jo ikke får på en helt almindelig salon. Og så er det jo så... Hvad kunne det være, for eksempel? Jamen, det er jo netop så, at statsministeren skal ned og interviews, eller TV2 er inde og skal lave noget, eller de skal fotograferes. Nu er der valg lige rundt om hjørnet, og der skal jo alle skal jo ind og have nye fotograferes til deres kort herinde på Christiansborg, og der bliver jeg så hyret ind og skal have alle igennem og lige have dem sminket eller stylet, inden de skal fotograferes, ikke? Så det er jo en stor opgave. Og en sjov opgave at få med, som jo er anderledes i forhold til, som man ville gøre, da jeg havde salon i Jylland. Fordi man tænker jo altid, at frisører, det er jo nærmest også sådan lidt psykologagtige, eller de taler jo meget med folk, ikke nu, man, de er trygge omgivelser og sådan noget. Ja. Så man tænker selvfølgelig, at du får en masse sjove ting at vide. Det gør jeg også. Og bliver spurgt nærmest til råds en gang imellem. Ja, jeg ved ikke, om jeg bliver spurgt til råds, men jeg herinde, det er sådan et åndehul, hvor man lige kan komme ind og snakke, skal vi snakke politik, så kan de drøfte det med hovedsageligt, så er det time-out. Så er det et sted, hvor man lige kommer ind, sætter sig i vaskestolen med massage, og lige får lov til at slappe af, bare lige et øjeblik. Og jeg fornemmer jo hurtigt, om jeg lige skal vaske et halvt minut længere, så de lige får lov til at komme ned. Altså, det er jo sådan en menneskefornemmelse, man har efter at have været faget i over 30 år, ikke? At der er lige en her, der skal lige stryse lidt ekstra med hårene, og har de travlt, jamen så kan man også med erfaringen hurtigt få dem ud af døren, hvis det er det, der skal til. Og det tror jeg, det er en rigtig stor fordel ved at have været faget i så mange år. Der er nogle steder i byen, du ikke rigtig bevæger dig. Hvad er historien? Jeg har oplevet nogle trusler nogle gange, altså både for bandekriminelle og sådan meget yderliggående islamister på nogle steder på Nørrebro i Tingbjerg. Selvfølgelig ganske få steder, der er sådan. Så hvis jeg er i de områder, så plejer jeg at tage nogen med, eller have en cykel, så jeg kan komme væk hurtigt. Men det er nogle få steder i byen, og jeg synes, det meget er i perioder, hvis man har markeret sig i
den debat omkring Hizb ut-Tahrir for eksempel, eller bandekriminalitet. Og hvad mener du? Altså, det har man jo pligt til som folketingspolitiker. Du kan jo ikke undgå emner. Nej. Og du stiller op i København, ikke? Jo. Igen her nu. Jo, jeg tror, at altså det, som jo nogen bliver sur over, det jeg kan mærke, det er jo, at jeg har jo selv en far fra Tyrkiet, og så tror jeg, nogen forventer, at så skal man ligesom forsvare alt, hvad der er noget med islam at gøre. Der tror jeg, at sådan har jeg det ikke. Hvis det er sådan noget, der er meget yderliggående, eller skader integrationen, så har jeg altid valgt at sige det, og det tror jeg, derfor kan det måske ramme mig mere, end det rammer sådan andre sådan helt etniske danske politikere. Men det er selvfølgelig vigtigt at sige, at det er jo en lille gruppe, der er sådan, og langt de fleste med flygtninge og indvandrerbaggrund altså hilser jo meget venligt, når man møder dem. Men er det sådan, at du er bange ligefrem, når du bevæger dig rundt i byen? Nej, jeg er ikke bange. Jeg tænker mig bare om, tror jeg. Altså, jeg ved, at der er nogle steder. Altså, nu er det skiftet lidt, men der har været en lang periode, hvor for eksempel Loyal to Familia har været meget, meget synlige på Blågårds Plads, og så har jeg bare taget nogle andre steder hen, hvis jeg skulle i byen eller ud at spise eller noget andet. Ja, fordi i går, der interviewede jeg for eksempel Lars Asland. Han går altid med sådan en lille sixpence kasket, ikke? Og det sagde han jo også helt afklaret. Det, ja. Det var jo en del af hans brand. Ja, jamen det er det. Altså deres udseende er jo en del af deres visitkort. Og det kan jo ikke hjælpe noget, hvis man... At det er sådan, at folk ud af det, at for eksempel at han går med sin sixpence, jamen så er det et del af hans varetegn. Og det skal man ikke pille så meget ved. Men bliver du nogensinde spurgt nærmest, hvor du sådan ligesom råder altså en til at få en anden frisyre, eller skal jeg lave noget nyt, med overlægning? Ja. Ja, det gør jeg. Og det taler vi da meget om, og det der både det der måde, både mænd og kvinder, det kan være, at de pludselig herrene tillægger sig noget skæg. Det kan være, at kvinderne godt kunne tænke sig at blive en lille smule korthåret, eller altså, og så taler vi ligesom om, og jeg prøver at rykke, det kan være nogen, der har tabt sig enormt meget, men så er det pludselig også en lidt anden, hvordan er tøjstilen, og hvad skal man nu kigge på nu? Det kan være så lidt som at få rettet kanterne på skægget og sørge for, at man ser pæn og trimmet ud. Det er så lidt, der skal til, for at det gør faktisk en stor forskel. Man behøver ikke at lave en radikal ændring for at få et lidt andet look og skarphed på sit ansigt. Men nu herop til valget, så får du sikkert ekstra travlt, kunne man forestille sig, ikke? I forhold til, at der skal de jo netop tv hele tiden, og ja, det gør så godt, ikke? Jo, det håber jeg. Nu er det jo min første valgperiode. Nu har jeg jo kun været her i 2 år, så jeg er jo simpelthen lige så spændt som alle andre, der ikke har prøvet at være i en valg, og glæder mig helt enormt meget. Men jeg kan ikke sige, fordi mange går jo også ud i kredsene, men selvfølgelig skal de stå skarpt, så det kan være lige når han trykker, jeg får rigtig travlt, men jeg tror, at der hvor de lige tænker, det er, at det er koldt ude, så tager de en uge på, og så skal de bare ud og hænge nogle plakater op. Men jeg er her, og jeg er jo, min fordel er, at jeg har vist dem, at jeg er enormt fleksibel, og jeg springer ind tidligt og sent og weekender, og det er det, man skal kunne herinde, det er, at det er altså ikke bare en arbejdsplads, hvor man er her fra 9 til 15, eller 9 til 17, eller hvordan man nu har sine åbningstimer. Altså, jeg ved aldrig, om jeg lige når hjem til klokken 5, eller jeg først hjem klokken 8, eller jeg bliver kaldt herind akut til noget en morgen klokken 7:30. Og der gør jeg, hvad jeg kan for at strække elastikken så langt, der er overhovedet muligt. Hvad går du rundt og spekulerer på? Jamen, jeg har mange ordførerskaber. Jeg har 9 ordførerskaber. Jeg er formand for forsvarsudvalget, udenrigsordfører, kirkeordfører, retsordfører, medieordfører, integration, udlændinge, udenrigspolitik. Så det er mange områder, jeg beskæftiger mig med. Udover det, så går vi og forbereder valgkampen. Så det er i øjeblikket sådan stilhed før stormen. Jeg talte lige med Lars Asland om det med, at han synes, at det var sådan, der er nogle steder, han ikke kan gå i Danmark. Hvordan har du det? Du har jo levet med sådan nogle trusler i lang tid, er det ikke rigtigt? Jo, det har jeg gjort. Jeg har haft livvagter på siden Mohammed-krisen. Det er nogle 13 år siden. Så der er nogle områder, hvor det er no-go for mig.
Er det sådan, at er du bange sådan nogensinde? Altså, er det, ja. Jeg tænker ikke over det til hver dag. Jeg har folk, jeg ved, beskytter mig. Så jeg går ikke over at bange hver dag. Men du har oplevet noget direkte, hvor du følte dig troet? Ja, det har jeg. Ja. Er det prisen for at være, hvor du er, eller hvordan? Jamen altså, jeg siger, hvad jeg mener. Jeg sidder ikke og laver konsekvensberegninger. Og indimellem, så er der nogen, der ikke bryder sig om det, jeg siger, og det medfører trusler. Og det har jeg lært at leve med, men sådan er det desværre i Danmark. Altså, jeg kæmper for ytringsfrihed og frihed, men jeg har fået begrænset min egen frihed. Jeg elsker eksempelvis at køre i busser, i tog, i metro, men det har jeg ikke gjort i Danmark i 13 år. Jeg kan godt lide at sidde og se på mennesker, der er på vej fra A til B, men det er svært, når man er udsat for trusler, desværre. Jeg er jo selvstændig, jeg har jo også en lille virksomhed, der skal rende rundt, men ja, jeg synes i betragtning af mit høje faglige dygtighed, hvilket jeg jo er godkendt af Gunn-Britt, så ligger, og jeg er i den bedste placering i København, synes jeg, hvor heldig kan man være at have udsigt herude over ridebanerne og have en salon inde i Folketinget. Men nej, mine priser er ikke meget dyre end de priser, jeg tog i Jylland. Okay. Ja. Og hvorhen i Jylland var det, du kom fra? Ja, jeg kommer fra Bræstrup mellem Horsens og Silkeborg. Men det var jo aldrig, altså jeg tænker, hvordan fik du først og fremmest nys om at det her kunne lade sig gøre? Det er jo ikke noget, du har ligesom drømt om, bør ud fra. Nej, det har jeg aldrig drømt om. Jamen, jeg var på en helt almindelig rundvisning, som man jo kan herinde i Folketinget af en for præsidiet, og bliver vist rundt, og så bliver der jo fortalt dem herinde af frisør og stylist, at gud, jamen, det vidste jeg jo slet ikke, at det eksisterede. Og så siger han, jamen vi skal til at have en ny, og så tænker han, ej, det kunne være sjovt, og så siger han, ja, det vil klæde det godt at få sådan en god gæv jyde herover og synes, at dit der ville på døren, det vil se godt ud. Og så grinte vi lidt af det, og så gik der halvandet år, så ploppede den op på frisør.dk på Facebook, og så tænkte jeg, ja, den skal jeg da søge. Så det sidste spørgsmål her. Ditte der ville, det er jo også et sjovt navn. Ja. Eller det, hvordan, hvor kommer det fra? Jamen det er mit pigenavn, som kommer fra min mors familie, som er fransk og kommer op i tidernes morgen. Så, og det har, altså sjovt nok, så har mit navn faktisk åbnet nogle døre forskellige steder. Hvorfor, det ved jeg ikke, men det har det. Jeg har i flere situationer fået åbnet nogle døre ved mit navn, og det er jeg bestemt stolt af. Så det er både frisør og stylist og kosmetolog, eller hvad? Nej, kosmetolog er jo en helt anden uddannelse i forhold til hud og cremer og anatomi i huden. Så det er det ikke. Det er 80% af det er frisør, helt almindelig frisør, og frisør, det hænger jo sammen. Det hænger jo sammen med, at man får fortalt om os, jamen at få brugt det feminine og det maskuline, få det bløde look med det rå look, og det kan man jo godt koble sammen med tøjet, ikke? Jamen er man feminin i håret, så kan man godt tåle at have måske lidt råt på tøjet, og omvendt har man lidt råt hår, så skal man lige sørge for at få balancen med det feminine. Og den balance prøver jeg jo selvfølgelig også at forklare mine kunder om, og det gør man jo både med makeup og tøj og hår og smykker. Det er jo en helhed. Hvad er dine mærkesager? Jamen det, altså det som man får, det som jeg synes er vigtigt, det er at tale hovedstadens sag herinde. Altså jeg synes, der er alt for mange, der taler om Jylland og glemmer, at vi har ret mange problemer, også i København. Det er rigtig svært for mange mennesker at få et sted at bo. Jeg er imod udflytning af statslige arbejdspladser. Jeg mener også, at vi kan se en politik på Christianian hashpolitik, der har slået fejl, og jeg er en af dem i mit parti, der kæmper for, at vi kan få afkriminaliseret hasen, få solgt det lovligt på apoteket, sådan så at vi ikke, altså vi kommer af med den her bandekriminalitet, og at vi kan hjælpe dem, der havner i en misbrug, i stedet for at overlade dem til indvandrerbander og rockere. Og så
en af de ting, jeg også synes er vigtigt, det er, at vi er nødt til at få begrænset privatbilisme i København. Fordi der er rigtig mange københavnere, der dør hvert år af partikelforurening. Så derfor skal vi have så flere cykelstier og mere metro. Hvad du siger, altså eksempelvis kriminalitet forbundet med hash, hvis man fjerner den indtægtskilde, hvad tror du så, de vil begynde på at lave pusherne? Nå, men de laver jo alting i forvejen. Altså, så skulle de begynde at sælge lovlige ting. Jeg har ikke nogen forventning om, at kriminaliteten forsvinder, men jeg synes, det er meget hyklerisk, at man må købe alkohol og cigaretter. Vi har partier herinde, der får penge af tobaksindustrien, selvom der dør 14.000 danskere om året, men man må ikke ryge has. Og det synes jeg er hyklerisk. Og der er ingen tvivl om, at den bandekriminalitet, vi ser, den handler om hasmarkedet. Fordi de omsætter lige så meget, som 7-Eleven gør. Så derfor så synes jeg, at man er nødt til at sige, at i 3 år, der kan man sælge has lovligt fra apoteket. Og de penge, man så får ind ved det salg, det skal gå til at hjælpe den gruppe, cirka 10.000 danskere, der havner i et misbrug, i stedet for at kriminalisere folk, som rører en joint en gang imellem. Jeg synes, det er spild af gode politiressourcer, som kan bruges på noget andet. Har du selv prøvet at tage stoffer der? Nej, det har jeg ikke. Nej, slet ikke. Det har jeg ikke. Jeg har kun til sådan noget almindelig alkohol, men grundlæggende så har jeg jo set mange af mine venner, som er havnet i misbrug, som tit er nødt til at opsøge altså folk, som er kriminelle, altså den kriminelle underverden, som er ligeglad med, hvad de sælger dem. Altså ting, der tit er værre. Og så har jeg jo set det i Portugal, hvor man har lovliggjort det. Jeg har set det i Uruguay, jeg har set det i USA, og der er det min helt klare indtryk, at det har været godt at prøve noget nyt, og det er langt mindre havet af sådan noget bandekrig, som vi har været. Altså specielt på Nørrebro, hvor jeg kommer fra. Hvem har rådt hår herinde, eksempelvis? Jamen det kan sådan en som Pernille Rosenkrantz, kan jo godt være enormt, hvad kan I, funky en gang imellem i hendes hår. Dyr har også sådan lidt kort, lidt råt look. Men så klæder de sig enormt feminine og kan lægge makeup og kan have nogle meget feminine smykker på, ikke? Så, men det er jo den der balance i det feminine og det maskuline, som vi alle sammen har i os. Og den balance, synes jeg, er vigtig at informere om, at det kan man godt have i baghovedet, når man både klipper og lægger makeup og tager sit tøj i vand. Ja, fordi tit så altså noget som Rosenkrantz, det er jo faktisk ret speciel frisyre i forhold til de fleste folketingsmedlemmer, må man sige. Ikke? Mm. Men den har du vel ikke lavet? Har du stået for den? Eksempelvis, eller er det ikke noget, hun har haft som brand, inden hun kom? Jo, altså jeg har jo kun været her i 2 år, ikke? Og selvfølgelig alt efter med alderen, fordi altså, nu tager vi så lige hende som eksempel. Har jo været ekstrem førhen, ikke? Men så bliver man også lidt ældre og bliver lidt blødere, men stadigvæk er hun jo stadigvæk stilen, som, og jo enormt feminin, samtidig med, at hun har et kortere look, som jo kan virke råt, alt efter hvordan hun styler det, fordi det er også den måde, hun styler det på, behøves ikke, at det er mere råt, men det ser lidt mere råd ud, når du er kortere og kan style til det. Jeg vil selvfølgelig spørge et politisk spørgsmål her. På, hvem vil du sige er mest forfængelig på højrefløjen? Hvilket parti? Nej, det vil jeg slet ikke. På højrefløjen eller venstrefløjen? Nej, det vil jeg ikke. Og kom mest op i deres hår? Nej, det kan jeg slet ikke udtale mig om. For det første, så er det, altså, det er jo ikke en generalisering. Det kan man slet ikke, altså. Nej. Til det. Jeg synes overhovedet ikke, det er træls. Nej, jeg tror også, jeg skal vende. Det er første gang, jeg kører med den. Jeg var bare sådan, hvor gør man af sine høretelefoner? Hvad gør man? Ja. Den kan man ikke engang rigtig. Hej. Hvis man skal have dem på, så skal man vel have dem indenunder. Det der med udflytninger, men når man nu bor i sådan et lille land, som Danmark er, og man i princippet kunne have et højhastighedstog, der kunne bringe os fra Skagen til København på en time, er det så ikke meget godt i virkeligheden at gøre mere brug af landet? Jo, altså jeg synes helt klart, at landet skal hænge sammen, men jeg synes, der bliver tegnet et forkert billede af København.
Altså, der er masser af bydele i København. Man kan tage Nordvestkvarteret og Bispebjerg. Hvis det var en kommune, så ville det være landets fattigste. Vi har 10% af befolkningen i... 10% af befolkningen er københavnere, og vi har 25% af landets stofmisbrugere, psykisk syge, hjemløse. Så København løfter jo virkelig rigtig meget, som resten af landet ikke gør, og derfor så er det ikke okay at flytte arbejdspladser. Når vi snakker arbejdspladser for mig, så handler det om at skabe dem, ikke om at flytte dem ud. Og vi efterlader jo rigtig mange københavnske familier i altså fuldstændig logistisk kaos ved, at den ene ægtefælle skal flytte til Herning eller et eller andet. Ikke? Så det synes jeg er en rigtig trist udvikling for rigtig mange. Altså i stedet for at skabe noget i provinsen, så bare flytte nogle jobs, fordi det er rent symbolpolitik. Ja, fordi sådan noget som Amager Fælde og begynde på at bygge derude på sådan nogle de få kvadratmeter, vi har af vild natur. Det er du vel heller ikke enig i, selvom at det var Frank Jensen og Socialdemokratiet, der var ved at udstykke. Altså jeg synes, det er meget vigtigt selvfølgelig. Jeg synes, det er godt, at der er sådan en stor interesse for grønne områder. Men jeg synes altid, man skal prøve at finde en løsning, så man kan bevare så vidt muligt noget grønt noget. Og den løsning, man har fundet nu, hvor man bygger et andet sted, på det ikke fredede område, så vidt jeg ved, på fælden, det synes jeg er en rigtig god løsning. Men det er klart, at der er et problem for voksne københavner, hvor, altså også dem, der har et sted at bo, fordi hvor skal deres børn og børnebørn bo? Så vi mangler jo helt klart boliger. Men samtidig synes jeg selvfølgelig, at det er vigtigt at bevare grønne områder, hvad enten det er Amagerfældet eller andre steder, fordi så, altså det er jo det, der er vigtigt for en by, at der er grønt. Men vi mangler boliger i København, mener Ja. Og det er fordi, du synes, at folk de skal have lov til at flytte til København? Nå, men jeg synes, det er ikke kun for, nej, det er jo også for altså, vores børn og børnebørn. Altså det er jo, jeg tror, rigtig mange familier med børn, som har teenagebørn, tænker, hvor skal de bo hen? Altså du skal jo have rigtig, rigtig mange penge, hvis du skal have råd til at have et sted at bo, ikke? Og det er jo det, der er problemet nu. Det kan godt være, at der sidder en masse københavner, der har en god andelslejlighed eller en ejerlejlighed, de har købt på det rigtige tidspunkt, men deres børn, tror jeg, kan få rigtig svært ved at få et sted at bo. Så når jeg siger det, så er det ikke, fordi jeg har en ønske om, at der bare kommer endnu flere københavner, men jeg har et ønske om, at folk som jeg selv, der er født og opvokset i København, at vores børn også skal få et sted at bo, som de har råd til at betale. Så sagde jeg til sidst, har du sådan en et-minuts valgtale, hvor ligesom, hvorfor skal vi stemme på Socialdemokratiet og Lars Aslan? Ja, det kan jeg godt. Jeg synes, det er vigtigt, at I stemmer på Socialdemokratiet, også gerne på mig, hvis det er, at man mener, at det er vigtigt, at Københavns stemme bliver hørt i Folketinget. At vi er stolte af vores hovedstad, at vi også prioriterer de problemer, vi har. At vi hjælper de psykisk syge mennesker, der er, får en ordentlig integration op at køre, og samtidig også sørge for, at man kan leve ånden i hovedstaden, at vores hovedstad hænger sammen, at der er metro, at der er cykelstier, at der er ordentlig børnepasning til vores børn, men at det er københavnernes interesser, som vi har taget med herinde på borgen. Fordi vi har rigtig meget at være stolte af i København, men vi har også nogle problemer og nogle udfordringer, som man er nødt til at tage alvorligt. Og så skal den her hovedstadsbashing med at flytte vores jobs, den er nødt til at stoppe. Tak skal du have, Lars. Selv tak. Nu er det spørgsmål til mig, og det var en lidt nervesov for så vidt, fordi vi mangler nogle svar. Så vil gerne skabe det her billede af, at det er meget derude, som føler sig fra en situation, hvor man gerne vil holde op 3 år før vi går på pensionsalderen. Vi var altså overhovedet ikke i stand til at komme ud og tage det stille af bare. Altså, hvis man har 3 milliarder, så er 2.850 danskere, der kan få den her for at holde op 3 år før pensionsalderen. Og hvem er de så? Altså, hvem er det, der ikke skal have det tilbud? Den skolelærerne, pædagogen, er det kassedamen, hvem er det, der skal have tilbud? Er det alles midler?